hedder Tina. Har du set den her? Den er flot, ikke? Det er heksen Esmeraldas hat. Men hun bruger den ikke, for den er alt for stor til hende. Og det betyder, at den falder lige ned i øjnene på hende, hver gang hun danser. Det er meget upraktisk, synes Esmeralda. Hun elsker nemlig at synge og danse og lave skøre benspjæt. Esmeralda er altså ikke nogen helt almindelig heks. Og Madame Vorterod og de andre hekse fra hekseklubben synes, at hun er alt for fjollet til at være en rigtig heks. De synes nemlig kun, at man er en rigtig heks, hvis man kan lave en hemmelig heksebryg, der er så giftig, at når man har fået nogen til at smage på den, så bliver de forvandlet til noget helt andet, end det de plejer at være. Og når de så ser sig i spejlet, så bliver de rigtig bange. Det synes Esmeralda ikke om. Hun synes ikke, man skal forvandle nogen til noget andet, og der er slet ikke noget, der gør dem bange. Der er masser af ting, man kan være bange for, uden at trylle dem frem. Mørke, for eksempel. Kender du det, at man godt kan være lidt bange i mørke? At der for eksempel kan være et sted i ens værelse, hvor man ikke tør gå hen, fordi der er mørkt. Og ved du, hvorfor det er sådan? Det er fordi, at når der er så mørkt, så er det jo ikke til at se, hvad det er, man ikke kan se. Og så bliver man mørkeret. Og det er Esmeralda. Hun har heldigvis fået hjælp fra en rigtig god ven. Dragen Siggenfred. Kom, så skal jeg vise dig noget. Hun har nemlig fået noget dragespyt. Hele 3 slags endda. Det her, det er det røde. Det er sådan noget almindeligt dragespyt. Det kan alle faktisk få fat i. Og så er der sådan noget mellemstærkt noget. Det er det blå her. Men det helt specielle, som Esmeralda har fået, det er det her. Den grønne dragegift. Det er det allerstærkeste, man kan få. Det lugter altså bare helt vildt dårligt. Jeg tror også, det er fordi Siggenfred han ikke børster tænder. Har du måske nogensinde set en drage med en tandbørste i hånden? Nej, vel? Esmeralda har også noget andet. Prøv at se, hun har alle de her flasker, og dem vil hun rigtig gerne putte lyde og stemmer ned i. Og jeg glæder mig til at høre, hvad det er, hun får fat i. Og så har hun noget her, som jeg rigtig godt kan lide. Det er vaniljesukker. Det dufter helt vildt godt. Vidste du godt, at man kan bruge det til fantasipulver? Det kan man. Man bliver helt vildt godt humør af det. Er du klar til at møde heksen Esmeralda? Vaniljesukker, det dufter bare godt. Det er faktisk noget af det allerbedste, jeg ved. Man bliver også i rigtig godt humør af det. Hvad siger du, Fes? Han sover stadig. Han er en tunesisk hattehund, og sådan nogen, de skal åbenbart sove rigtig meget. Men ved I hvad? Vi andre, vi kan tage os en omgang gymnastik, mens han vågner! Det er tid til godmorgen gymnastik. Kroppen vågner op med lidt akrobatik. Bøj dine knæ, ryst din bagmekanik. Arme stræk og bøj, kræver ingen teknik. Sko med rytmik, gør dansen unik. Så på knæene ud med smil. Det er mit træk til godmorgen gymnastik. Gymnastik. Kroppen vågner op med lidt akrobatik. Bøj dine knæ, ryst din bagmekanik. Arme stræk og bøj, kræver ingen teknik. Sko med rytmik, gør dansen unik. Så på dagen ud med smil. Det er mit træk til godmorgen gymnastik.
til kokosmokgymnastik. Ja. Det var skønt. Hvad siger du, Fes? Ej, han sover stadig. Det er ellers tid til en historie. Nu skal han altså vågne. Kom her, Fes. Kom. Kom herover til mig. Kom. Kom så. Ja. Hej. Ja. Fes, kan du huske dengang, jeg var bange for de andre hekse? De ville ikke give mig en flyvende kost, bare fordi jeg ikke tryller ligesom dem. De drillede mig. Og det er især Madame Vorterud. Hun er helt grøn, med røde vorter over det hele. Ja, de siger det, fordi hun har smagt på en hemmelig heksebryg engang til en heksekonkurrence. Lød det. Og så blev hun helt bleg, og så blev hun bagefter helt grøn. Og så kom alle de røde vorter. Hun er faktisk så skræmmende, at hvis man kigger på hende, så er man lige ved at besvime af skræk. Ja. Og så råber hun altid efter mig. Esmeralda, kommer du nu spændende der igen i dine støvler? Du tror måske ovenikøbet, du kan få en flyvende kost. Esmeralda, du bliver aldrig en rigtig heks. Du er for fjollet. Ja, og så bliver man jo altså ked af det. Og jeg øvede mig i at trylle rigtig uhyggelige ting frem. Sådan at hekseklubben også synes, at jeg var en rigtig heks. Men det duede ikke. Og så kom du. Ja, jeg blev faktisk lidt nervøs, da du sad derinde i mørket. Jeg var bange for, at det pludselig var lykkedes mig alligevel at trylle noget rigtig uhyggeligt frem. Ja, en stor fed edderkop måske. Eller en kæmpe slimet skrubtusse. Eller måske var det dragen Siggenfred, der var kommet for at hævne sig på mig. Jo, for jeg kan godt huske dengang, de andre hekse fra hekseklubben var taget ud i skoven til den store hule, der hvor Siggenfred bor. Jeg var nemlig løbet efter dem. Og så nåede jeg lige at se det. Og jeg nåede det. Og så jeg Madame Vorterud stå og fægte med sin kost lige op i hovedet på dragen Siggenfred. Siggenfred blev tosset, og giften droppede fra hans lange tunge. Nu! Skreg Madame Vorterud, og ind under Siggenfreds tunge fløj 7 hekse på deres koste. De samlede giften op i deres karafler. Du dumme drage, nu vinder vi alle heksekonkurrencer, skreg Madame Vorterud, og væk var de. Men jeg synes jo, det var synd. Så jeg gik hen til Siggenfred. Men han troede, at jeg var en af de andre hekse, så han spydede en ordentlig omgang ild lige i måsen på mig. Jeg kunne ikke sidde ned en hel uge. Men det var dig, der kom, Fes. Du er sådan en god ven.